Hej YouTube, og velkommen til den her video. Den her video er en video, som jeg har lavet en gang før. Det er en nummer to udgave af produkter, jeg har brugt op. Sidste gang var der nogen, der blev lidt irriteret eller lidt muk over, at jeg havde en smule tilbage af produkterne. Så den her gang har jeg brugt alt op. Altså, jeg har brugt alt op ud over det. Måske er der lige nogle små ting, der er tilbage. Måske helt små ting, som ikke kan komme ud mere, men whatever. Jeg synes bare, vi skal til at komme i gang. Det første produkt, jeg har brugt rigtig hurtigt op, det er den her Step Cream, som jeg fik med i min Treat by Goodie Box, hvis I kan huske det. Den er totalt brugt op. Jeg tror, jeg har brugt den op på næsten 3 uger. Der er så heller ikke så meget i sådan en krukke. Men jeg vil sige, at grunden til, at jeg har brugt så meget op i den her, det er fordi, et, den er skidegod. Hver gang jeg fik den på i huden, så træk den bare ind med det samme. Så det føles faktisk bare nogle gange som om, at jeg slet ikke har haft creme på. Men den skal jeg helt klart have igen. Den er helt klart noget af det bedste body cream. Man kan også bruge den til ansigtet og hænderne og fødderne, men jeg bruger den kun til kroppen. Jeg plejer aldrig at blande mine creme til ansigtet og kroppen sammen. Så, og den har jo også vundet den svenske Elan Beauty Awards. Jeg skal finde ud af, hvor man kan få den fra, og hvor de kan købes, for jeg skal helt bestemt selv have sådan en her. Nu vil vi er ved kroppen, så har jeg brugt den her også fra The Body Shop. Det anden gang, jeg bruger den her oppe. Den hedder The Body Shop, sjovt nok. Spa Visdom Afrika. Og det er en Shea Butter Shame Olie Body Blame, hedder den faktisk rigtigt. Det er en, igen, en body, eller body lotion til kroppen. Kaldes også body butter. Den har jeg faktisk brugt op for anden gang, og den er helt vild med, og jeg skal helt klart have den igen. Den er en af de mest yndlings body cream, jeg har haft. Også, den er helt fantastisk, den er sådan lidt silke i det, og den trækker sig helt ind i huden, og den er bare, jamen altså, der er intet dårligt at sige om den. Jeg er helt vild med den, og jeg skal helt bestemt have den igen for tredje gang. Så kommer vi hen til håret, hvor jeg har brugt den her næsten sommeren over, fra Milkshake hedder det, som hedder Sun More Beauty Mask. Jeg fik jo sådan en Sun More-serie fra Milkshake i tilbage i sommer, og så har jeg brugt den her maske op, næsten helt op. Det sidste kan jeg ikke få med ud. Der er kun lige de sidste rester tilbage. Jeg brugte den faktisk op her en anden dag, selvom det ikke er sommer mere nu, men jeg tænkte, at jeg kunne godt bruge det sidste op, jeg havde tilbage. Det er en maske til håret. Jeg har jo en hel serie af den her Sun More, som jeg også har lavet indlæg ind på bloggen. Jeg linker lige det hele til ind på den her video. Også under beskrivelsen, husk at tjekke det. Den her maske er skidegod. Den kommer ind og tager alt dit, hvad hedder det? Den gør det helt blødt, dit hår. Det bliver helt rigtig smoothie-agtigt. Du kan gøre alt ved det, fordi at det er så godt. Jeg elsker det virkelig. Jeg håber, at jeg tror helt bestemt, at jeg kommer til at bruge den her til næste sommer igen, så den er helt klart must have. Jeg glemte at fortælle jer, at den har også UV-beskyttelse og SPF 5 og alle de der ting, så den er rigtig god. Maske slags ting, den hedder bare Hair Butter fra The Body Shop. Den hedder Rainfrost. Det er den her, jeg har også brugt den op. Den var enten med, jo, den var med i min goodie box. Jeg vil helt klart sige, at jeg tror, jeg har brugt den 3 gange. Men der er jo også kun 50 ml i den her. Jeg tror også, man kan få den i full size. Og jeg vil sige, at den er fantastisk god. Jeg blev virkelig overrasket over den her hårmaske, som også blev kaldt for hair butter. Man skulle selvfølgelig bare vaske sit hår, og så putte det her i, og så skulle man lade det vente i 2 minutter eller sådan noget. Men jeg vil sige, at den er helt klart must, og jeg skal helt klart have den her. Den er skidegod. Så den overraskede mig rigtig meget. Kevin Muff. Også en prøveagtig. Det er faktisk ikke en prøve, den her. Det er faktisk en shampoo-størrelse. Jeg var inde på, I kender nok, nicehair.dk.
shampoo.dk, tror jeg det hedder. Der var jeg inde og kigge efter den her shampoo, fordi at, så jeg, at man kunne få den også i den her størrelse. Så det er faktisk, det er 40 ml. Og den skal jeg helt klart have i full size. Den koster rigtig mange penge. Jeg tror, at 1000 ml kostede 500 eller andet. Det er så mange penge for en shampoo. Men det forstår jeg også godt, for den her shampoo er fantastisk. Den dufter af kokos. Jamen, jeg er så ærgerlig over, at jeg har brugt den op. Altså, den er så god. Den er virkelig god, og den, der skal næsten ingenting til, men jeg bliver bare nødt til at putte lidt mere i hver gang, fordi du ved, den dufter bare så godt. Jeg har lyst til næsten at spise mit eget hår. Den er bare fantastisk. Det er den virkelig. Den skummer bare så meget, og den er bare god. Jeg har faktisk aldrig nogensinde hørt om ham her, Kevin, men jeg skal helt klart have den her shampoo. Helt sikkert. Og i full size. Den sidste ting til håret. Surprise! Milkshake Whipping Cream. Jeg tror, det er min fjerde flaske, jeg bruger op nu. Jeg bruger sådan en her flaske en hel, sådan en 200 ml i måned. Hver måned, der bruger jeg en hel flaske op. Så det er også klart, jeg elsker det. Ah, jeg vil få det ind i næsen. Whipping cream fra Milkshake er helt sikkert noget af det allerbedste, jeg har fået til mit hår. Den er bare så god. Og hvis der er nogen af jer derude, der ikke har prøvet den nu, skynd jer at prøve den. Den er bare fantastisk. Jeg har snakket om den så mange gange før. Så det er must. Nu kommer vi hen til duft og en rulledeodorant, jeg har prøvet. Eller ikke prøvet. Jo, det var også min første gang, jeg prøvede. Men som jeg også har brugt op fra Nivea. En spray hedder den for Black and White. Og den holder 48 timer. Jeg kan ikke huske, om den holdt 48 timer, men den er i hvert fald god. Og jeg skal helt bestemt have den igen. Jeg bruger de her rulledeodoranter ret hurtigt op. Jeg bruger dem hver dag. Så jeg kan helt godt lide rulledeodoranter. Deo spray fra Nivea Man, som jeg også har brugt op. Den er også rigtig god. Jeg vil ikke sige, at jeg måske skal have den igen. Jeg synes ikke rigtig, at den holdt 110%, men den er okay. Men jeg bruger også de her deo og rulledeodoranter ret hurtigt op, fordi jeg bruger det hele tiden. Fordi jeg synes bare ikke, jeg kan ikke gå uden det en eneste dag. Så den er helt klart og Den er okay, synes jeg. Jeg synes stod der, at den holdt 48 timer, den der deo spray. Det gør den altså ikke. Ecurin in Shower Body Lotion. Det er den her, som jeg fik med i min goodie box også. Det er jo bare en, en hvor man tager sådan body lotion. Det er sådan en, du kan gå i bad, og så efter du har været badet, så, og du har brugt din sæbe og sådan noget, så skal du have den her på i badet og skylde det af, og så skal du ikke have noget creme på indenunder efter badet. Det er sådan en, der holder, eller giver creme og fugt og sådan noget efter badet, efter skyldning, så man ikke behøver at have creme på. Jeg vil sige, at det er sådan nogle ting her, som jeg virkelig vil sætte mega meget pris på, fordi at sjovt nok går jeg i bad hver dag, og sjovt nok skal jeg have creme på, altså fra top til tå, og jeg ordner, hvad hedder det nu, jeg har forskellige body cream til min krop, fordi at jeg har meget tør hud, så er det meget vigtigt for mig, at jeg får i hvert fald et eller andet på min hud efter bad. Og den har faktisk været okay, god, synes jeg. Ja, jeg er overrasket over, at det faktisk virkede. Jeg troede først, nej, det virker nok ikke, men det virkede faktisk, at man får sådan lidt fedtet hud, efter man har skyllet det af. Men den skal jeg bestemt have, men hvis man kan få en, der er lidt mere bedre og holder cremen lidt mere, så tror jeg også, jeg vil have den. Men det er den første, jeg har prøvet af det her slags en body lotion, så jeg er overrasket, og ja, den skal jeg bestemt have. Man Face Casual, det er til mænd også. Det er sådan en slags serum, kalder jeg det, men det er bare shell. Man tager på, efter man har barberet sig, eller man har været i bad, eller et eller andet. Den er også rigtig god. Min anden har jeg i gang med at bruge nu. Den har det min første, jeg har brugt op, og jeg er blevet så glad for det, at jeg også har nummer to nu. Det var den video af produkter, jeg har brugt op den her omgang. Der kommer selvfølgelig flere af den slags. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide den, så må I gerne like den. Og I må gerne kommentere og skrive alt muligt til mig. Jeg svarer selvfølgelig. Jeg elsker at læse jeres kommentarer, for I er altid så skønne. Tak for den her gang, og vi ses snart igen.